Jeg går på Sankt Ejners skole. Jeg kan godt lide lakridser. Og når man har spist lakridser, skal man rense tænder. Det er mine bøger. Jeg læser mange bøger. Jeg har lige læst Colin Dexter. Den er god. Jeg holder meget af at male, og holder meget af kunst. Jeg har engang gået til ringridning, men så faldt jeg af hesten. Jeg holder også meget af god mad. Bananer er fyldt med fiber, og de smager bare hammer godt. Og så er det æblemad. Jeg er bange for hvepse, fluer og andre vilde dyr. Derfor har jeg den her. Shabba! Dem på skolen kalder mig boldspasser. Det passer. Jeg er bange for svømmehaller og bøller. Hey, du må ikke slå mig! Man må ikke slå på folk med briller! Fik jeg sagt, at jeg hader bøller? Er bøllerne gået? Så kommer bare en bølle, og en gang til, så får de bare med jernnæven. Åh nej, en bølle! Hjælp! Ha! Jeg er forberedt mig! Nu har jeg ikke nogen briller. Kickflip var vildt. Kickflip var snildt. Kickflip var højt. Ikke for at blande vild. Kickflip var vildt. Kickflip var snildt.